Så får vi samlet en gæstemusiker på heroppe, Laust, der lige vil komme her og give et par numre. Ja, det er jo fantastisk. Jamen, så vi giver en god stor hånd til Laust. Yes. Det er hans egne numre, han vil fremføre nu af. Jeg tror måske, det er fint nok. Jeg tror det. Ellers så råber jeg om hjælp. Hallo? Jeg hedder Laust. Sammen med min guitar, ja. Ellers er der ikke så meget. Tak fordi jeg måtte komme og være med. Hvis I kan lide det, så bare giv et tegn i stedet for at buge. Så. Jeg har taget min egen sang med. Jeg håber, I kan lide den. Ellers så må I holde ud. Thank you.
strømmen. Tak for strømmen. Stemmen der knækker, i gråd der bliver kvalt. Føler du mig, er jeg for dig en ven? Ser du jeg lider, og kan dit hjerte forstå? Hjælper du mig med at lære at gå? Føler du mig, er jeg for dig? Værker du mig, kalder du mig for ven? Føler du mig, er jeg for dig en ven? Værker du mig, kalder du mig for ven? Det lød som om, jeg må blive et ommer til. Det var dejligt. Det er ikke så sjovt at rende med alt det her, når folk er efter en. Er det også okay med stemme og guitar? Jeg synes, der er for meget diskant på lyden. For meget diskant. På din sangstemme, det var det ikke på guitar. Det kan jeg ikke skrue på. Jeg kan ikke skrue på det. Skal jeg sige noget, mens du skruer? God idé. Noget, mens du skruer. Jeg vil spille et nummer til. Det hedder Italien. Jo, det handler lidt om sådan noget panikagtigt, hvor man tager på ferie for at redde sit ægteskab. Det er ikke mig. Jeg har en dejlig kone, som stadig holder af mig. Men det er det, den handler om. Vi skulle tage til Italien og se på gamle bygninger, hvordan de holder ud. Få inspiration til pedestalerne, vinderne de holder til. Thank you.
skulle tage til Italien. Vi var gamle sammen, og vi kan se tilbage. Nyder hverligt øjeblik på stranden. Elsker livet som det er, imens vi stadig. Har jeg gjort faktisk. Har du altså, ja. Du svinger jo nærmest til at gøre reklame nu. Jamen det bliver vi da nødt til, det er derfor du står der. Er det det? Jeg vil bare hygge mig lidt. Ja, men det gør vi andre også. Ja, det var dejligt. Hvis man søger på Facebook under Lars Strange, så kan man finde ud af, at der snart kommer lidt pladeværk, som jeg har udgivet. Og indspillet helt selv. I min stue. Heldigvis er min kone og min dreng blevet, trods larmen. Skal jeg bare køre noget? Jeg har taget 5 med. Thank you.
Det er næsten alt for meget. Der er to ting, hvis jeg vil. Den sidste. Have a change.
Mange tak. Jeg har ikke mere. Vi siger tusind tak. Det er meget tak. Det er så fedt. Det er ikke noget. Det er ikke noget. Det er ikke noget.